Vi er meget rundt omkring i Danmark og i rigsfællesskabet, som følger med, at efter tidszoner sidder folk måske derhjemme over frokostbordet, som i dagens anledning er rykket hen foran fjernsynet. Vi har været tidszoner, hvor der blev spist brunch, tidszoner, hvor der blev spist aftensmad, men danskere mange steder på kloden følger med nu. Ja, vi har også været en smut i Australien. Ja. Der følges med i Danmark. Der er nogen, der er indlysende årsager, men det gør der altså også i resten af verden. Det er indlysende, den presseopbud, der er her for at sende de her bøder hjem. Altså det må man jo også sige, at det er en helt vild dag for København og for Danmark i forhold til det eventyr, der nu bliver sendt direkte hjem på film og levende billeder og tekst til resten af verden. Ja, det har jeg fattigvis også sige, fordi jeg er den eneste, der siger det. De understreger, at Danmarks nuværende konge jo altså også have fransk. Det betyder også, at det er fosset ind med franske medier. Det her er jo altså det tætteste Frankrig kommer på at få en form for monarki, en form for kongerøgelse hjem til republikken. Christiansborg. Ja. Det er godt, der er rigeligt der. Det må man sige. Og så er det godt, at Karin Mørkborgs kollega er på pletten og rapporterer fra Paris. Det her er også på pletten, og det har de været rigtig længe. De venter på det, der skal foregå om få minutter. Ja, og de her døre går op. Mikrofon står allerede. Ja, han skal sige noget, tror jeg. Kong Frederik 10 kommer ud. 100 sæsoner fulde med. Man vil ikke lave en fejl i dag. Nej. Man skal være støbt i beton, tror jeg, så man kan mærke. Nej, ved hvad? Hun er træt. Det er det, man skal lave. Man skal have lov at være træt. Man skal nu har hun lukket nogen. Jeg går sådan. Vi skal bare skåle med champagne. Jeg tager det med. I køleskabet siger det Julian senere. Jeg giver den bare. Senere til med aftensmad. King of Denmark. Oh my god, et minut. Kom nu. Okay, jeg skal være klar. Så mange mennesker. Ja, nu. Yes. Nu kommer han. No. Oh my god. No. Kom. Ja. Lad være at bringe hunde ind i det der. Ja, det er så flot. Men han er ikke rigtig ude. Ja, det tror jeg også. Jamen, det der. Ja, selvfølgelig. Det kan jeg godt forstå, at han har. Nå, så den der. Det er statsministeren, der kommer ud. Det er statsministeren, der kommer ud. Ja, men det skal komme ud igen. I dag er det søndag den 14. januar 2024. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige dronning Margrethe en dybtfølt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os
til fremtiden. Tak fordi de gjorde dem umage og meget mere til. Vær dronning og vær konge er et led i en mere end 1000-årig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på. Kan man nå det? Kan man stole på ham? Ja. Kan man det? Yes. Hvor er det fra? Vi trust him. Det kan da være, han er en lille plattenslager. Vi hilser Det vil man ikke. Danmarks nye statsoverhoved Ja. Han er en lille plattenslager. og ønsker lykke for hans liv og gerning, og dermed for Danmark. Skal jeg Det er derfor, der efter stadigvæk er nogen, der er sjælen. The king, new king in Denmark. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, Nej, ikke. er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Så er han. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Og nu et nifoldigt leve for hans Majestæt, kongen. Hurra! Hurra! Dejligt. Han skal se noget. Ja, Han skal se noget. han skal sige noget. Han har noget i hånden. Ja, selvfølgelig. Min mor, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede Ja, er okay. hun fuldt med tiden Bare. med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få Åh, der er så formået mange at vælge. gå ind med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidstheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Yeah. The queen.
jo. Ja. Hvor mange rotter med ud?